Ja, hej. Jeg har lige en kort gennemgang af, hvordan vi kommer i gang med PC'erne i PA-laboratoriet. Vi har jo installeret en workstation, en virtuel PC, som indeholder de programmer, som vi nu har brug for. Så nu er vi herude på høsten, og vi kan gå ind og åbne vores virtuelle maskine, som så kan se sådan ud her. Det er muligt, at den ikke lige optræder den her. Så lige for at se, hvor kommer den fra. Vi kan lige krydse den her gang. Og så kommer forsiden til at se sådan ud her. Så skal vi gå ind i Open Lab Virtual Machine. Og det gør vi her. Og stien til den ligger under Dokumenter, Virtual Machines. Og så finder vi det image, som vi har lavet. Det her er Windows 7 Automation. Og den her konfiguration, det er den, vi skal gå ind og åbne på. Så nu kommer vi tilbage hertil. Så nu kan vi resume den virtuelle maskine. Det kommer jo lidt an på, hvordan den blev lukket sidst. Men det kommer vi lige tilbage til, hvordan vi går ud af den igen. Lige for at kort resumere selve indholdet af den virtuelle maskine og kravene til den, systemkravene, det er, at vi har en 4 GB memory. Vi har fire processorer i gang, og 60 GB fylder den. Det er standard, fordi det er det, VMware'en den kræver. De andre her ting, det er lidt fleksibelt. Det kan vi godt gå ind og mingelere lidt med, alt efter hvilken PC'er det er, at vi arbejder med. Her Network Adapter, det vi skal jo have fat i noget netværk, vi skal have fat i en PLC, og så står den til Bridged. Og det vil jo sige, at den hopper direkte ud på LAN-porten for eksempel. Det er der, vi tilslutter vores PLC, og så får vi forbindelse til den vej. Godt. Vi siger Resume, og det vil sige, nu åbner den så programmet. Ups, og så kommer den lige nøjagtigt op der, hvor jeg sidst var. Jeg har lige været inde og lege lidt med programmet her, og ind i Bradley-programmet og så videre. Og nu popper den så op der, hvor jeg kom fra. Det er en af de store fordele, der er ved at bruge den virtuelle maskine. Vi kan nemlig bare lukke den ned, og hvis vi for eksempel siger exit her, når vi siger suspend her, så betyder det, at den fastfryser det, vi lige var i gang med. Og når vi så åbner den igen, så kommer vi faktisk lige nøjagtigt derind, hvor vi var sidst. Godt. Læg nu lige mærke til her, der har vi den virtuelle maskine her. Men vi har høsten til at lægge hernede også. Og det er altså udfordringen i det her, at vi har to PC'er kørende på den samme hardware. For lige at være sikker på, at det er den virtuelle, vi arbejder i, så går jeg op og maksimerer her på den virtuelle. Det vil sige, at nu er vi sikre på, at det her, det er den virtuelle, vi kigger i. Vi kan lige minimere det her og så se, sådan ser det nogenlunde ud på skrivebordet dernede med de programmer, som vi kommer til at bruge. Vi kommer jo blandt andet til at bruge Factory Talk View Studio. Og vi kommer til at bruge i nogen grad Asylotic-emulatorerne, altså en kunstig PLC, som ligger derinde. Men ellers så skal vi jo fortrinsvis arbejde på de fysiske PLC'er, vi har dernede. Nå. Heroppe i bjælken her, der ligger vores håndtering af programmet. Og under VM, der har vi blandt andet settings, hvor vi jo har den her opsætning, som vi jo kan gå ind og ændre på, men det skal I ikke gøre i PA-lab. Det kan I gøre, når I engang I selv får installeret jeres virtuelle maskine, altså VMware, og det tilhørende image, som ligger herude. Der ligger jo en vejledning til derude på campus til, hvordan I selv får installeret det på jeres egen laptop og jeres egen PC'er. Så det var her, der ligger lidt om settings. Det skal vi egentlig ikke ind og pille en hel masse ved.
i PA-lab, computerne. Her, når vi går ud af vores, undskyld, hvis vi ud af, vi lukker den helt ned, så behandler vi den fuldstændig som om, at det er en ganske almindelig PC'er. Så vi kan lukke programmet her, og så videre, og så opfører den sig fuldstændig, som var det en almindelig PC'er. Men det lader vi lige være med, og vi canceler lige det der. Fordi vi går lige ud af her, og så siger vi exit, og så siger vi suspend her. Så kommer vi tilbage til der, hvor vi kom fra. Og så, når vi så åbner den igen her, så kan vi arbejde videre med den derfra. Så der er lige lidt, I skal øve jer i at komme frem og tilbage imellem den virtuelle og host-maskinen. Det kan godt give lidt, lidt små udfordringer i starten, men når man efterhånden kommer til at arbejde med det, ja, så går det faktisk rimelig godt. Skal man lige give en reklame for det at bruge VMware og den virtuelle PC'er, det er jo, at her kan man isoleret have sine programmer, uden at det blander sig i vores egen PC'er, i vores host-PC'er. Og det er jo det, der er en kæmpe fordel, når vi har forskellige operativsystemer. Efterhånden, jamen så her det er Windows 10. Hvornår det kommer til Windows 14 eller 20, eller det er der kun ganske få, der ved ret meget om. Vi ved bare, at det skifter ret hurtigt. Og det har vores leverandører inden for industrien rigtig svært ved at følge med i. Og til tider, så bliver de slet ikke opdateret til de nye operativsystemer. Så det vil sige, når vi får en ny computer, og det er så Windows 10, ja, så er vores programmel måske forældet. Det løser vi på den måde her, ved at vi har en virtuel maskine med det operativsystem, som der nu passer til den software. Så det var fordel ved det. Når vi er færdige med den her, så kan vi bare smutte ud af den her, og så siger vi exit, og så prøver vi at arbejde på det. Godt, god fornøjelse. Vi ses i PA Lab. Hej.